velkommen til Beauty by Lovers. I dag vil vi lave en taste test, tror jeg det hedder, hvor en af os får bedt på øjnene, og så er en pakke med mad, som en anden, eller som vi skal smage. Og jeg tror, at Josefine vil starte med mig, hvor jeg skal smage noget. Så ja, jeg tager bare bedt på øjnene. Og jeg tror, jeg tager den så langt ned, at man ikke kan se noget. Jeg har altså ikke sådan her, den kan lukke sig. Jeg har tegnet sådan en sødt papir. Ligesom. Ja. Okay. Er det klar? Ja. Er den klar? Ja, det passer. Er det spaghetti? Spaghetti? Ja. Okay. Var det sand? Nej, det var sand. Ja. Er det som popcorn? Okay. Er det som popcorn? Okay, vi har et gæt. Ja. Det er popcornkerner og ting, er det? Jo, altså sådan en majs ting. Mm. Ja, godt. Okay, det er rigtig rigtigt. Og vi har 5 ting hver. Ej, du må virkelig love, at det du giver mig, det skal ikke være klamt. Mm. Ej, jeg ved ikke, hvordan jeg skal vise det her. Okay, det er lidt... Ja. Hvad hedder de? Det hedder jeg ikke. Mm. De er kickstart, de er cocktail. Hvad hedder det? De hedder det croissini eller sådan noget. Hvad form har de, og hvilken farve har de? Sådan en firkant. Mm. Og så er det sådan et pude sandfarve-agtigt. Ja, jeg tror, det er rigtig svært. Okay, super. Oh my god. Okay, ja. Og jeg havde alle rigtigt, og så har vi yes. Okay, det tror jeg, han er på. Yes. Det tror jeg. Det er ikke godt. Nej. Og vil du love mig, at jeg godt kan lide det? Det skal ikke være klamt. Altså, nej, det er ikke klamt, men jeg ved ikke, om du kan lide det. Det er flydende, vel? Nej. Okay. Kan du ikke se noget? Nej.
det der fast. Ja. Okay, ja. Så fast er nu rigtigt. Ja. Så skal vi have. Den er lidt mærkelig. Åh oh, nej. Altså, der, jeg ser ikke, den smager skidt. Men ja. Jeg synes, det smager. Men ja. Og her er sådan en skikker. Okay, så åbner sådan op, og så kigger op. Ej, klar, jeg har smagt det. Tror du ikke? Ej, hvor nødvendig. Ej, det var jeg smagt det. Det er sådan noget stil med havregryn. Ikke havregryn, men sådan noget. Mm. Sådan noget. Korn havre, det hedder det. Hvad gælder du? Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig smagt det før. Så det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Pas. Okay, kan jeg se, hvad der er? Okay, det er sesamfrø. Ja, har du ikke meget det her? Nej, det tror jeg ikke noget. Ja, det er svært. Okay, ja. Det vil jeg tro, at du mangler. Ja, det er helt svært. Det sender jeg lige på åben. Yes, der var den. Mange tak fordi I så med, og ja, jeg håber, I kunne lide videoen. Ja,
så ses vi i vores næste video. Ja, hej hej. Hej.